Så det er mændene først. Det er ikke damerne først i dag, det er mændene først. Det er fint. Fordi det er Danmark. Ja, det er rigtigt. Det er godt, Siv. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Shriov. Hvad betyder din navn? Min navn betyder when will you have på engelsk. Derfor hvad hedder det? Poem, en poem. Et digt. Et digt, ja. Det er fra en gammel et digt på kinesisk. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 25 år. Er du gift? Nej. Har du dansk kæreste? Nej. Kinesisk kæreste? Ja. Okay. Hvad laver du i Danmark? Jeg studerer på universitet. Hvad studerer du? Jeg studerer international virksomhed økonomi. Virksomhedsøkonomi. Ja, virksomhedsøkonomi. Hvorfor lærer du dansk? Fordi jeg tror dansk er sjovt. Undskyld, jeg tror dansk er smuksprog. Ja. Og lidt sjovt. Ja, og lidt sjovt. Det er i orden, Siv. Ja. Kan du leve med Danmark? Ja, jeg kan godt lide Danmark. Fordi det er meget forskelligt til Kina. Hvor mange har du boet i Danmark? Jeg har boet i Danmark for næsten 2 år. Ja. Kan du godt lide dansk mad? Ja, samtidig kan jeg godt lide. Jeg elsker den rugbrød. Ja. Rugbrød. Rugbrød? Ja. Fordi det er let at lære. Så er du næsten dansker nu. Ja, half dansk. Måske. Ja. Hvilken musik laver du? Undskyld? The kind of music. Hvilken musik? Listen. Hvilken slags musik du Jeg hører klassisk musik. Især klassisk musik især. En special. Samtidig hører jeg kinesisk klassisk musik og populær musik. Ja. Kinesisk. Og R&B. R&B. Er det rigtigt? R&B. Okay. Rhythm and blues. Ja, rhythm and blues. Ja. Dejligt musik. Ja. Hvorfor skal du rejse hjem til Kina? Fordi min studie i juli. Ja. Okay. Er du ked af det? Ja, jeg er lidt ked af det. Jeg tror, jeg vil savne Danmark, efter jeg går tilbage til Kina. Ja, fordi jeg har som mange gode venner i Danmark. Og også jeg kan godt lide at lære dansk med dig. Så tak for en dejlig tid. Selv tak. Ja. Tak skal vi have tak. Okay, ja. Okay. Så? Hvad er navnet til din kinesiske by? Hvor kom jeg fra? Jeg kom fra en by, som hedder Changsha.
i Kina. Det Changsha. Changsha, ja, det er hovedstaden i Hunan-provinsen. Ja, det har 6 millioner mennesker der. Det er flere end i Danmark. Ja, Det er bare en lille by. Men velkommen til min hjemby. Ja. I Det Changsha. lyder dejligt. Måske skal du på ferie. Ja. Er du enebarn? Ja, jeg er det andet barn i min familie. Jeg har ikke nogen søskende. Så mor og far, de savner dig. Ja. De glæder sig til den lille dreng kommer Ja, hjem. det er dejligt. Jeg savner dem også mig. Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Ja. Hvor vil du være efter et år? Hvor vil du være efter et år? Det var ikke. Måske jeg vil være i Shanghai. Ja, måske jeg vil i Beijing, hovedstaden i Kina, fordi min kæreste er i Beijing. Ja. Hvor vil du være om et år? Om Et år. Var det Siv? Ja. Ja. Okay. I'll do it myself. Kameramanden er kamera.